Prøv lige at tjekke flammerne nu. Ja, I se, det går sådan hele vejen op i. Prøv at se. Nu fik den lige fat i noget nyt eller sådan noget. Ja, fordi dengang man kiggede, der var de sådan her. Ja, nu kan vi ikke se ham manden derovre bagved mere. Næsten. Prøv at se, nu begynder det at få fat snart i taget, kan du se. Ja. Nu begynder at komme røg ud under derovre. Det er noget skidt. Den er nok lidt for tabt, den bygning. Ja. Men det er jo egentlig mærkeligt, fordi vinden den går den vej, men ilden den er bredt sig den der vej over, hvis du kan se det, ikke? Ja. Der er ikke ret meget ild der. Nej, nu er det bare sådan derovre. Sådan. Det var det, jeg sagde derovre til venstre, det begynder at få fat, jo. Ja. Det gør man godt nok gulerne taget derovre nu. Det gør det nemlig. Så går det stærkt. Så er det endnu mere søgt. De er nok også alt mandskab, de overhovedet kan få på arbejde lige nu. Det er jo ikke sådan en nem brand, som en gårdbrand eller sådan noget. For den kan du hurtigt få under kontrollen. Det der, det kan du jo ikke bare lige slukke, jo. Men det er da heldigt, at vi ikke skulle køre langt efter. Så dengang jeg cyklede ned til Osauersvej, der kom indsatslederbilen. Den kørte bare lige til stedet. Ja. Jeg kan se, at alle de der civilpolitibiler og sådan noget, de er også sat i aktion. Den der Golf, de har, der kører fart, den holder også dernede, og den anden, den holder derovre, den vej der. Jeg vidste kalde det rimelig meget mandskab på arbejde lige nu. Nu kan se taget derovre nu. Ja. Det begynder. Så begynder det snart at få fat. Ja, den er ikke god. Så har elforsyningen der noget at bruge penge på igen. De har lige fået en masse penge. Men nej, de er jo lige blevet købt jo. En god start.